Hej, Mads, Magnus og jeg, Gustav, har været ude på Myrdal Skov og kigge lidt rundt og måle og finde nogle forskellige oplysninger på nogle forskellige ting. Som I kan se her, så er vi været inde og kigge på køerne, hvor de har 169 årskøer og 172 ungdyr. Øhm, og der har vi så lavet nogle forskellige beregninger efter, hvor meget foder de skal have dagligt, og efter hvor meget de skal have på årsbasis, så ligesom man også skal få beregne, hvor mange hektar af grovfoder de skal have. Og så har vi været ude for det, blandt andet at opmåle majsstakken, som har en højde på 3,80 meter, en længde på ca. 70 meter og en bredde på 20 meter. Og der står så en udregning hernede på de forskellige længder, bredder og højder, gange ud til, at vi har fået til 3125,5 kubikmeter majsensilage i alt. Så havde de nogle forskellige grovfodertyper derude. De havde blandt andet majsensilage, halm, kløvergræs og hø. Størstedelen af deres foder består af majsensilage. Der er billeder hernede, som I kan se, af majsstakken, som der er blevet taget hul på. Det var der, da vi tog og skulle beregne og måle majsstakken, prøvede vi at tage og måle. Ja, først målte vi den i de højde, bredde og længde, og så prøvede vi at gange det ud ved at lave, ligesom her, en firkant og to trekanter, for at beregne helt præcist, hvor meget der bestod i stakken. Beregningerne, de står her, som I kan se. Så var vi henne og kigge på deres foderblander, hvor de havde en vertikal blander, som der blev brugt meget. Der var installeret vægt på vertikalblanderen, som får en meget præcis udfordring, og når det bliver læsset, en meget præcis blanding. Fodervognen bliver trukket af en gammel Valtra traktor, som der så er diesel. Der vil køre på diesel, og det samme med traktoren, der bliver brugt til at at læse med. Så det vil sige, at i forhold til en almindelig, eller ikke en almindelig, til forhold til en selvkørende foderblander, så bliver der så brugt 2 maskiner til en arbejdsgang her. Der var lidt mere majsensilagen her. Det er i forhold til forventet udbytte af høstudbytte her til næste år, så man kan beregne cirka, hvor mange hektar der skal sås nu her til foråret. Vi har lavet en cirka udbytte på 14.500 foderenheder per hektar nu er i det kommende år. Og det skyldes, at vi har haft en forholdsvis mild vinter, og vi forventer, at det bliver et varmt og godt forår nu her. Så der står en beregning hernede. Her. En beregning for foderbehovet det næste år, og der har vi taget de 169 årskøer, som vi har ganget med 11, hvilket er hvor meget foderenheder den skal bruge. Og det bliver så 1859, og så vil pludselig det, hvor ungdyrene skal bruge. De skal bruge 2,6. Og det har vi så plusset sammen, de to efter årskørene og ungdyrene, som vi har fået til 2.306 foderenheder for en dag. Så har vi taget de antal foderenheder per dag og gange med 365, som er det, vi bruger på årsbasis. Og der har vi fået 841.763 foderenheder per år. Beregningen af hektar, der skal sås, har vi så taget de 841.763 divideret med 15.000. Fordi det er det, der er det, vi regner med, den vil give af foderenheder per hektar. Og det har vi så fået til cirka 56 hektar skal de have til næste år. Hvilket er fordi vi har regnet, at det skal give rimelig godt. Så har vi noget staldgødning, hvor vi har opbevaret den flydende gylle af en gylletank. Det er på billedet, der ses så en gylletank, der overdækker, men den ude ved Martin Madsen på Myrdal Skov, den er så ikke overdækket.
men der er altså pålagt et flydlag. Og opbevaring af møgstakken, der har han har faktisk en møding til det, og ellers så kan han finde på at han har nogle bunker ude, lave en markstak, som man så overdækker, hvorefter det bliver så spredt ud. Og her kan vi se hans sædskifte. Det er et typisk sædskifte for en kobonde med noget raps, hvede og faktisk hvede med frøgræsudlæg. Det er ikke så tit man ser det. Det er oftest, at der er brugt noget vorbyg med frøgræsudlæg. Og så har han noget maltbyg og noget frøgræs, og så noget hvede igen. Og han har majs efter majs. Der har han år efter år. Han har faktisk en mark, han har haft i allerlængst tid. Den har han haft 18 år med majs nu. Og det giver stadigvæk forbløffende godt. Så det kører faktisk rimelig godt. Og så har vi valgt 2 afgrøder fra markplanen ud, som vi kan kigge lidt mere på. Der har vi taget en vinterved her, som er Torp, og vi har et cirka vækststadie på 26 lige nu. Det svinger meget her, fordi det kommer til at gå stærkt hen næste tid, men den ligger på cirka 26 nu. Og det har faktisk været en ret god overvintring her i år, fordi der har ikke været så hård frost til at skade planterne. Og været en forholdsvis tør, den har ikke været så våd igen. Der har været noget rimeligt med vand her i foråret, men ikke mere end det kunne klare. Så jorden har været godt fugtig, og så er vi ved at få et godt varmt forår nu, så den kan komme godt i gang med at komme derop af i væksten. Og det samme har vi gjort med vinterrapsen, som er en DK Exalte. Den har så et vækststadie på 32, så den er lidt længere fremme. Og den har i overvintring, især her i raps, kan vi se, at frosten ikke har været særlig slem ved den. Det plejer man gerne kunne se på bladene. Så den skal nok komme godt derudad nu her, lige snart vi får noget mere varme. Så har vi her taget noget gødningsplan for noget vinterved, hvor vi har noget fast kilo 225 kilo. Noget fast gødning 225 kilo. Og det er en gødningstype NS247, hvor så der bliver tildelt, som I kan se, han havde 61 kvælstof og 9 svovl. Og så ud over det, så bliver der kørt noget kvægøl ud, 30 tons, med en kvælstof på 55, og en fosfor på 14, og en kalium på 80, og magnesium på 9. Som der så kommer til at dække hele plantens behov i løbet af foråret.